Så det her, det er min video, og det er fordi, der kommer et nyt Tomb Raider-spil. Shadow of the Tomb Raider i morgen. Åh, jeg glæder mig. Jeg har forudbestilt selvfølgelig, så jeg skal hente kl. 10 i morgen i Frederikssund. Jeg får det 2 dage, før det rigtig udkommer. Så det er altså grunden til, at lave det her look i dag. Og hvis du gerne vil se, hvordan jeg kommer fra det der. Hallo. Til det her. Så kig med. Og jeg har selvfølgelig lavet efter den originale, første Angelina Jolie Tomb Raider. Fordi... What else? She's fucking gorgeous. Så kig med. Jeg synes, det er sjovt. Jeg kunne ikke se det her med mig, så... Ja, jeg starter ud med at ordne det her sådan fedtede hår. Batist. Tag Sislis dobbelttinser, og jeg tager 2 små på. Den er helt fantastisk, den her primer. Mens primeren får lov til at sidde, så får vi lige styr på håret. En foundation, og jeg vælger at gå med Giorgio Armani Luminous Silk i en farve 5. Puder her fra CM. For NYX. Og den hedder Taupe. Former min næse efter hendes. Jeg prøver at lave en lidt mere lige næse. Man kan også godt se det, hvis man kigger meget på det. Men vi kommer til at give den illusion, at den er lige. Og så bruger jeg en... på øjenskyggen her, så bruger jeg den lyseste, der er. Den er sådan en beige farve. Og den tager jeg på en... det her, det er by Sevilla's. Det er foundation børsten. Og det er bare for at have en større overflade. Og den vil jeg bruge til highlightet under her. Det ting, jeg vil tage, det er NYX Jumbo Pencil i Milk. Tag en, det er en eyeshader fra Sigma, så du har lidt flade arbejde med, og jeg blender så cremefarven ud. Og det næste, jeg så skal bruge, det er en hvid øjenskygge, en helt ren hvid. Der bruger jeg for Blush Sugar paletten, der bruger jeg den farve, der hedder Glykose. Glykose. Så bruger jeg en brun farve. Nude Truffle hedder den. Det er faktisk en lip liner. Den bruger jeg på min øjenlåg. Og det er for at få formen, hun har. Og når jeg sådan har blendet det lidt ud, så tager jeg en farve her fra Morphe-paletten, og der tager jeg en varm brun. Jeg tror, jeg går med den her. Den skal ikke være alt for mørk. Da
laver jeg kun på halvdelen af øjet. Browline, den er sådan helt fin og meget, meget hård i det, så du kan virkelig bruge den til sådan at smudge det ud. Så tager jeg lidt mascara på, og jeg gør sådan, så når jeg tager mascara på, at jeg fokuserer dem, så de kommer den her vej ud. Så tager jeg igen taupefarven. Så skal vi varme i ansigtet, og der bruger jeg så Youngbloods konturblætte. Og der vil jeg bruge de to mørke farver her, og lige blande dem sammen. Og det er bare for at få lidt varme, så vi kan bare bage de mørke farver. Og det er lip liner for Nyx, der hedder Truffle. Og vi overline. Og så laver vi det, så begynder at lave nogle griller, fordi hun har meget, meget volumenlæber, så vi prøver at gå efter den her. Så skal jeg lige have farver. Og der bruger jeg brown fra det dyr, jeg har fanget ude i skoven. Det er derfor, jeg ser sådan her. Hvad har jeg fanget til? Kornrotter.